Slot. Gad vide, hvem der boede her. Måske er det her, de andre havfruer bor. Goddag. Vil du ikke nok flytte dig? Jeg skal vise den her konkylie til min mor. Måske går jeg bare tilbage. Jeg tror, jeg har fået nok af at gå alene nu. Far, bare en blå plet. Jeg kan ikke gå tilbage. Og jeg kan heller ikke gå frem. Hvad skal jeg nu gøre? Mors fodspor! Den lille havfru må bare være modig. Jeg er havfruen, som fik sine ben, men de holder kun en dag. Er du gået helt herhen, helt alene? Ja! Yeah! Jeg er havfruen, som fik sine ben! Gik du forbi brandmanden? Ja, yeah, og også pelikanen! Og jeg så en hel flok krabber! Du er en lille stjerne! Ja!